så arbejder du imod eller med din biologi. Det er sådan, at over 80% af befolkningen lever i konflikt med deres døgnrytme. Og det gør man ved, at man bliver vækket af et vækkeur. Det kan også være, at man bliver vækket af noget andet, børn eller et kæledyr. Men over 80% af befolkningen her i Danmark bliver vækket af et vækkeur. Det gælder også i Europa, det gælder i USA og det gælder i Asien. Og forskningen viser, at hvis man bliver vækket af et vækkeur, så lever man ude af takt med sit indre ur. Russell Foster har skrevet den her bog, der hedder Lifetime, og i den her bog, der viser han, at det at leve ude af takt med dit indre ur, og det gør du, hvis du bliver vækket af et vækkeur, så forstyrrer du egentlig dit indre ur i forhold til, hvornår er det godt for dig at sove, og hvornår er det godt for dig at være vågen. Og det gør, at du bliver mere sårbar over for infektioner, kræft, fedme, type 2 diabetes, hjertekarsygdomme og også psykisk sygdom. Så det her med at finde sin rytme er ekstremt vigtigt i forhold til også både at have et godt helbred og også at være mere produktiv.